Hvad synes du om musicalen? Jeg synes, det er en god musical, vi har fået lavet. Og jeg er imponeret over, så flot som alle elever er gået ind i det her arbejde her. Stolt over det, og at der er så mange rammer omkring det. Altså hele den her turnéplan her med teknikbusserne og en OB-vogn og så mange byer, der skal optrædes i. Og her i Silkeborg, og det er så flot en sal, som vi optræder i. Det er meget spændende. Ja, hvordan er det sådan at når vi skal spille på sådan en flot, sådan en rigtig scene her i Silkeborg? Ja, jamen det er sådan lidt både og, fordi man kan sige, sådan en sal, kunne man også mærke, så var presset ikke så stort på alle involverede. Man kan mærke her i den første forestilling, så var der sådan det var en meget stor sal at optræde for. Men samtidig er det også fedt at have sådan en sal her, hvor med orkestergrav og rigtig flot lys. Og, det er da fantastisk. Hvad laver du i musicalen? Jamen, jeg spiller i bandet. Hvad spiller du? Jeg spiller trommer. Hvordan har det været at spille i skoleband her under musicalturnéen og sådan noget? Det har været en super oplevelse. Positiv. Ja. Det har været en fantastisk udfordring. Hvad laver du i musicalen? Jeg sætter scenen op og hjælper alle de andre teknikere. Og så under showet, der kører spotlight og så røg ud på scenen under gratten af scenen. Ja. Hvordan er det sådan at være tekniker? Det er meget hårdt, men vi har det sjovt.